Velkommen til Around Sport Underholdningscenter. Dette er en videopræsentation af centret, som er udviklet i samarbejde med Elro Arena. Og det består af en fladskærm, der hænger på væggen, og en PC, internet-PC, der hænger på væggen. PC'en giver gratis adgang til internettet og har også trådløst netværk, så man kan gå på med sin egen PC ude i hallen. Og der er fri Google-søgning på, selvfølgelig med begrænset adgang til eventuelt stødende materiale. Og så er der mulighed for, at hallen selv kan lægge nogle links ud, både til sin egen hjemmeside eller foreningernes hjemmeside i sportens verden ude i hallen. Og så er der fladskærmen. Den er delt ind i 3 afsnit. Det ene afsnit til gode ser hallen. Det andet til gode ser brugerne, der kommer i hallen. Og det tredje til gode ser annoncøren. Den her del for hallen, det er aktivitetskalenderen. Det giver mulighed for, at hallinspektøren selv kan lægge nogle arrangementer ind, som for eksempel hvilken kamp der bliver spillet, hvor man skal spille og hvor man klæder om hende. Den her del spiller også sammen med Planbook. Den her del hernede, som til gode ser brugerne også, ligesom aktivitetskalenderen også gør, jamen den indeholder nationale nyheder, som hele tiden kører online. Og den her del, det er så annoncøren, der virkelig får mulighed for at komme ud med stor kraft ude i hallen med enten et stillbillede, eller en flash-animation, eller en reklamevideo. Og centret her opstiller Around Sport gerne i sportshaller over hele Danmark, som har et vis antal besøgende om året. Og der er ikke nogen omkostninger forbundet med det for hallen, da Around Sport går ind og overtager annoncerettighederne i forbindelse med et samarbejde. Tak. Det var det.